I skal høre Vølvens opdaterede spådom fra år 2025. Vi kommer ind i spådommen, der hvor den strenge Fimbulvinter varsler Ragnaroks snarlige komme. Vølven taler. Jeg ser Fimbulvinteren, der varer 3 vintre uden sommer og medfører stor krig, ufred og kaos. Riger i krig med hinanden og natur, der bukker under. Jeg ser havet er dødt, planterne er døde, fisk og bunddyr gisper, søerne er grønne og vandløbene er livløse. Skovene brænder, floderne går over deres bredder, orkaner raser, temperaturen stiger og isen smelter. Drikkevandet er forgiftet, folk og fæ lider. Jeg ser Ragnarok kommer, det lurer og truer. Stormen tager til sig, giv agt. Vølven drejer nu ansigtet op mod vinden og vejrer. Det er som om vølven alligevel kommer i tvivl om sin egen sejt. Hvad er det? Er der lys i horisonten? Hvad er det, der kaster lys ind i det fortabte mørke, hvor økologisk sammenbrud og mere ufred og strid truer? Vølven stiger mod lyset på himlen og taler med klar stemme. Kom frem! Hvem er du dog? Tøv ikke, men vis os vej. Oplys vor trampestige. Hvad i kimingen ser du? Er det lys? Et håb? Eller fatamorgana? Vi er byråkrater og mørkemænd. Bort i sorte skadesværme. Pak jer i hulrum og sprækker. Lyt. Lyt til luren og harpens strenge. Er det nye toner og nye klange? Det gærer og spiger. Der samler sig over kongeriget en bøn, et råb om handling. Forvandlingen, kommer den? Eller tager det onde os igen? Kappestrid er edel, men hård. Stien er smal, og kløften er dyb. Blæsten tager til, og Thors hammer gungrer. Men nu stiller regnen af. Vejret slår om, og bifrost farver himmelvælvet. Vølven må tie, da lyset blænder hendes øjne, og hun hører Odins malmfulde røst. Lyt! Lyt til vølven. Hun taler kun sandhed. Vi bort, kvælstof og fosfor. Vi bort, iltsvind. Det end er kaldet fra Asgård til at åbne jeres forblindede øjne. Vådgør, ekstensiver, omlæg til natur. Lad Mars styre os mod fremtiden. Vær hilset, grøn trepart.